Vi er i slutningen af uge 9 nu, og nu skal vi lave faktisk den øvelse, der er den fjerde øvelse. Og når jeg siger fjerde øvelse, så kan det godt være, at I ikke ved, hvad det er, men det er de 6 øvelser, som vores hunde de skal lære. Og jeg skal nok lave dem separat, de her 6 øvelser. Men den fjerde øvelse, det er et spørgsmål om, at det er, at vores valp skal lære at gå efter os, altså følge efter os. Nu kan vi jo det her med, at der hunden kan sidde ned foran os, den kan lave target, den kan komme på et indkald, og alle de her ting, dem skal jeg jo selvfølgelig bruge. Og det vil sige, at nu vil jeg egentlig bare godt have hende til at følge efter mig og gå pænt. Kom hen og sidde ved min side, som hvis I ser herhenne, at det er, at jeg gerne vil have hende til at sidde her. Her ved siden af mig, når det er, at vi går. Og det vil sige, at første step er rent faktisk at få hende til at komme på et indkald, altså komme til at følge efter mig. Kom hen og sæt sig ved siden af mig, fordi det er det første til, at det er, at vi skal gå pænt. Og så flytter jeg mig, rent teknisk, så flytter jeg mig et skridt til venstre. Forestil jer klokken, et kvarter på klokken, når ud og kører rundt sådan der. Så går jeg væk fra hende, altså altid væk fra hunden. Nu skal I se, hvordan det ser ud. I første omgang, som vi altid gør, så laver vi selvfølgelig noget, hun kan. Lige nu så ligger hun jo bare lige og nyder, at det er, at hun får kulden på maven. Græsset er lidt vådt, og solen skinner ved morgenkvisten her. Men lad os nu se. Jeg kalder på hende, og det vil sige, at jeg går ind i baglæns for at kalde på hende. Og klikker. Kom. Wendy, kom. Så sidder hun og kigger lidt med hovedet, sådan, nå okay, jeg kommer, det er fint. Så kommer hun hen. Jeg viser hende den her godbid, så ved hun godt, at det er, så skal jeg sidde. Nu gør jeg det rent faktisk teknisk, at det er, at jeg stiller mig ved siden af hende. Det vil sige, nu sidder hun på det, vi kalder plads. Så det er også lidt en pladsøvelse. Det er det ikke, men det er et skridt på vejen derhen. Så siger jeg til hende, nå, det er fint. Skal du bare se. Wendy, jeg går frem. Ikke frem, men lige væk. Kan I se herover? Slår mig på låret. Tager hånden ned på en target, og hun sætter sig igen. Hun sidder jo ikke perfekt, men vi er jo også i gang. Altså, hun kommer hen, trykker på min hånd. Det er targetet. Det er det, vi kender. Og hun sætter sig ned. Det kender jeg også, siger hun. Det vil jeg gerne. Så kan vi altid rette hende ind på plads, når det er, at vi begynder at gå. Men det her, det er det første. Det er det her med, at det er, følge efter mig. Kan du se, nu bliver hun interessant på kameraet, fordi det rejser sig op. Så kan jeg gå væk fra hende igen, ligesom at gå lidt herud, sætte mig en lille smule ned på knæ. Wendy, hun går så i den anden retning. Så stoppede hun, da jeg kaldte Wendy. Wendy, kom. Ja, det er godt, skat. Kom her. Kan se, så kommer hun lige så stille og roligt. Så skal hun se hånden, når jeg holder den ud fra kroppen. For ellers så kan hånden forsvinde i vores silhuette, hvis du holder den herinde. Så derude, der kan den se targetet, ikke? Åh, det var godt, skat. Sådan der. Og så sætter hun sig. Og så siger vi, åh, skat, nu går jeg lidt frem og bare gør det. Og jeg giver hende den simpelthen ikke, før hun har trykket på min hånd. Og før det er, at hun sætter sig ned. Fordi det vil jeg gerne have, at når jeg stopper, så skal du sådan set også stoppe på gåturen. Så siger hun, jeg lægger mig nu, ikke? Det var fint. Men prøv her. Det er sådan. Det er den fjerde øvelse rent faktisk. Man kan sige 4,0, fordi der er også en 4,1. Det er der, hvor det er, hun går ved siden af os, og egentlig bare er der. Så det er det, der ligesom er i den her øvelse, det er, at det er vigtigt, at du går væk fra hende. At de sidder sådan nogenlunde ved siden af dig på venstre side. De behøver ikke at sidde snor alligevel. Det retter vi lige så stille og roligt ind med vores egen krop, sådan så hun til sidst finder ud af, det er der, at jeg skal være. Det er der, jeg skal ligge eller sidde. Ikke? Så vi bruger der bruger vi target, vi bruger sit, vi bruger indkald, og vi bruger, at det er, at hun skal sidde ved siden af os. Så det er den måde, vi kombinerer det på, lige så stille og roligt. Og sidder hun bare derhenne, hvis I kan se. Hun er jo rigtig god til at scanne, og det er noget af det, jeg synes er rigtig dejligt, det er, at hun går lige hen og scanner, kigger. Hun hørte en af de andre hunde derinde, der lige sagde, hvor. Hvor kom det fra? Så sidder hun og kigger og kan ikke finde ud af, hvor det kommer fra. Men hun ved godt, det kommer indenfra, fordi hun er jo også inde. Så det ved hun godt. Men det er det her. Det er sådan, vi gør det. Det er altså, hvad kan man sige, øvelse 4,0. Det er starten på det. At det er, at vores hund rent faktisk begynder at gå pænt, uden at trække snoren. Så det er det, det handler om. Så god træning. Så vil jeg gå hen og hente Wendy igen, i stedet for at kalde på hende, fordi nu er hun langt væk, og så giver det ikke mening at kalde, fordi jeg vil gerne have succes. Vi skal være sikre på, at det fungerer, ikke? Så det er det. Så god træning til jer andre.